Hvis jeg stod her og stammede, hvis af elskov jeg flammede, hvis jeg brugte små kokette ord, hvis jeg det min evig troskab svor, hvis jeg lånede kluk som de, hvis jeg udstødte suk som de, hvis jeg sagde en kvinde ikke er at finde, der er så smuk som de, hvis jeg sagde det til dem, hvad sagde de så? Hvis og hvis og hvis min bedste mor kunne gå på fire jul, så tror jeg hun havde været sporvogn eller omnibus. Vittig, vittig, vittig. Hvad for noget? Hør på mig. Jeg skal prøve på. Jeg skal spørge, og de skal svare. Jo, så det har jeg forstået. Hvis jeg sagde, de var yndefuld, sagde de så, jeg var syndefuld. Hvis jeg sagde, at de var nydelige, kaldte de mig så modbydelig. Hvis jeg sagde, at mit liv det gjaldt, hvis nu virkelig på knæ jeg faldt, her en skønne dag af kærlighed og sagde, var mit et og alt. Hvis jeg sagde det til dem, hvad sagde de så? Jeg så gerne prøve på at svare, men det vil sige kun for så vidt som jeg kan huske, hvad de spurgte om. Derfor må de hellere prøve på at spørge mig i dem. Hvis jeg sagde, at de var alt for mig, tror de så, at de faldt for mig. Og hvis jeg med nu i håret rev, tror de så, at de bedåret blev. Hvis jeg ville besvære dem, vil mit liv at forære dem. Og det ved de godt, jeg gjorde det som blot, jeg kunne besnære dem. Hvis jeg tilbød dem det, hvad sagde de så? Hvis og hvis og hvis nu netop just, morgen er en gammel æggelost. Er det så en gorgonzola eller kammerbager? Vittig, vittig, vittig nu,